Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil vise nogle meget, meget nyttige sætninger om reduktioner. Og den første sætning, jeg vil vise, det er en lille sætning, som lyder sådan her. Hvis nu, at jeg ved, at A reducerer til B, og B er et logaritmisk sprog, jamen, så er A også afgørbart. Og det er en meget nyttig lille sætning. Og den her sætning gør det også klart, hvorfor vi lige har valgt den her sjove notation. Hvorfor skriver vi mindre end lige med? Jo, den her sætning gør, at vi kan tænke på det her mindre end lige med tegn, som ikke sværere end. Så A er ikke sværere end B. Hvis B er let i den forstand, at B er et logaritmisk sprog, jamen så bliver A det også. Fordi A er ikke sværere end B. Nå, men lad os prøve at bevise den her sætning. Hvordan gør vi det? Jo, her skal vi jo tage fat i alt det, vi har. Fordi da A reducerer til B, jamen så er der jo en funktion f, som er beregnbar, og den er beregnbar med en Turing-maskine, MF, og ikke bare beregnbar, den er trofast, det vil sige, at hvis jeg kommer med et x i A, så får jeg, at f af x ligger i B. Og omvendt. Kan vi bruge det her til noget? Ja, det kan vi bruge. Vi ved jo også, at B er afgørbart. Med afgøre en B. Nu skal vi vise, at A er afgørbart. Og det gør vi ved, at vi bygger en afgører. Og hvordan bygger vi den afgørelse for A? Jo, her har vi glæde af vores, vores F. Fordi F, den sørger for, at hvis jeg starter i A, så havner jeg i B. Og hvis jeg havner i B, så ved jeg, at det kom fra A. Og jeg kan jo finde ud af, om en streng ligger i B, fordi jeg har en afgørelse i en B for det. Så må ikke jeg kan bruge det til noget? Jo, det kan jeg da. Her kommer afgørelsen. På input x. Det første jeg gør, det er, at jeg kører mf, den der beregner vores reduktion, på input x. Og derefter så kører jeg afgøren for b med input f af x. Det var det, vi lige fandt ved at køre MF før, og så svarer jeg, hvad MB den svarede. Og det er nok. Fordi den her maskine vil acceptere X, præcis hvis MB accepterede F af X, og det vil den gøre præcis hvis X lå i A. Så det her, det er nok. Der er en interessant konsekvens af den her sætning, som siger, at hvis A reducerer til B, og B er afgørbart, så er A også afgørbart. Og det er nemlig følgende lille korrelar, følgende følgesætning. Og det er nok i virkeligheden det aller nyttigste korrelar overhovedet. Det er, at hvis A er uafgørbart, og A reducerer til B,
Jamen så ved vi også, at B også er uafgørbart. Hvorfor gælder det? Jo, fordi tænk nu hvis B var afgørbart. Men fordi B var afgørbart, og A reducerer til B, jamen så ville A også være afgørbart. Og det er jo rent udsagt en værre modstrid. Nå, på det her tidspunkt, så er der altid nogen, der tænker, det var dog et underligt resultat, hvad i hele hule skal jeg bruge det til. Men, prøv nu at tænk, hvis nu det her det var ATM, og det her det var post, jamen så er det jo egentlig den gode gamle reduktionsteknik, som vi hele tiden bruger, det her er det resultat, som siger, at den kan vi bruge. Fordi hvis jeg har et uafgørbart problem, som jeg allerede kender, og jeg ved, at jeg kan reducere mit gamle uafgørbare problem til et nyt problem, jamen så er det nye problem også uafgørbare. Så det er i virkeligheden det her lille resultat, vi bruger hver eneste gang, vi skal vise uafgørbarhed i det her kursus. Så det her det er det nyttigste korrelar af dem alle sammen. Det er det nyttigste resultat overhovedet i dette kursus. Der er også nogle resultater om genkendelighed. Der er også en lille sætning om genkendelighed. Og den sætning den siger, at hvis A reducerer til B, og B er genkendeligt, jamen, så er A også genkendeligt. Og beviset for det, jamen det kører på fuldstændig samme melodi, som den sætning, vi havde fat i før om afgørbarhed. Jamen, da A reducerer til B, jamen så er der en beregnbar trofast funktion, f, som kan beregnes med Turing-maskinen MF. Og fordi B er genkendeligt, jamen så har B en afgører. Undskyld, en genkender, mener jeg selvfølgelig. En genkender. Ja, B. Og her er så en genkender for A. Den siger bare på input x, hvad gør jeg der? Jamen, så kører jeg den maskine, der beregner reduktionsfunktionen, på input x, så får jeg f af x ud, og så kører jeg mb med input f af x, og så svarer jeg, hvad den svarer. Det kan være, at den går jo ind i lykke, men hvis jeg får svar, så svarer jeg, hvad den svarer. Og grunden til, at den her virker, er igen, at det virker, fordi f er trofast. At hvis jeg kommer ind fra A, så får jeg en streng, der ligger i B. Og hvis jeg kommer uden for A, så får jeg en streng, der ligger uden for B. Og MB kan svare korrekt ja til medlemskab i B. Så derfor virker det her. Det er en genkender for A. Så jeg har et tilsvarende resultat, nemlig at hvis A
Og du sætter B og B genkendeligt, så er A også genkendeligt. Men der får jeg også et tilsvarende korrelat. Det kommer her. Hvis A reducerer til B, og A det er ikke genkendeligt, så er B heller ikke genkendeligt. Og beviset igen, ja, hvis nu at B var genkendeligt, jamen, så ville A også være det, på den sætning, vi lige har. Så det her resultat er også vældig nyttigt, for det kan vi jo bruge til at vise, at sprog ikke er genkendelige. Der er et sidste resultat, som også er vældig, vældig nyttigt. Det er så billigt, at det næsten er gratis. Det er, at hvis nu jeg har, at A reducerer til B, så har jeg faktisk også, at så vil komplementet af A reducere til komplementet af B. Hvorfor er det det? Jo, jeg ved jo, at der er en trofast og beregnbar funktion. Sådan at hvis jeg starter i A, så havner jeg i B. Og hvis jeg havnede i B, så var det fordi jeg startede i A. Men det er jo virkelig det samme som at sige, at hvis jeg starter uden for A, så havner jeg uden for B. Og hvis jeg havner uden for B, så kom jeg oprindeligt uden for A fra. Så det her, det er jo faktisk en reduktion fra A's komplement til B's komplement. Det vil sige, at A reducerer, eller undskyld, A's komplement reducerer til B's komplement. Så det var den sidste lille, vældig nyttige sætning. I den sidste del af pencasten vil jeg bruge de her vældig nyttige sætninger til at give flere eksempler på sprog, som ikke er genkendelige. Jeg vil faktisk finde et, der hverken er genkendeligt eller kunne genkendeligt. Det er rigtig slemt.